Den lille rødhætte. For længe siden, i en lille landsby, boede der en lille pige med sin mor i udkanten af skoven. Alle kaldte pigen for Rødhætte, på grund af hendes skinnende røde kappe med hætte, som hendes bedstemor havde lavet til hende. Vær sød at aflevere denne kurv med brød og godter til din bedstemor, for hun ligger syg i hendes seng, sagde hendes mor. Gå gennem skoven, men lad være med at snakke med nogle fremmede på din vej. Den lille rødhætte sprang lystigt hen ad skovstien, og mens hun nød solskinsvejret, den blå himmel og fuglene, der sang i trætoppene, så mødte hun den store stygge ulv. Hvor skal du hen? Spurgte ulven. Ja, jeg skal hen for at aflevere den her kurv til min bedstemor, svarede Rødhætte. Hvorfor plukker du ikke nogen blomster til din bedstemor? Det vil hun blive glad for, foreslog ulven. Det er en god idé, sagde Rødhætte og takkede ulven. Imens Rødhætte stoppede for at plukke blomster, så løb ulven igennem skoven og hen til bedstemors hytte, meget sulten. Og da ulven kom til hytten, så skræmte den bedstemoren og låste hende inde i et mørkt rum. Så tog den bedstemors natkyse og briller på, lagde sig i sengen, hev dynen op over sig og ventede på, at Rødhætte skulle komme. Rødhætte kom og bankede på bedstemorens dør. Det er mig, bedste, sagde Rødhætte. Kom ind, kære, svarede ulven med en rusten stemme. Jeg er i soveværelset. Hallo, bedste, sagde Rødhætte muntert. Så stirrede hun. Sikke nogle store øjne, du har, sagde hun. Det er for, at jeg bedre kan se dig, knirkede ulven. Jamen, sikke store ører du har, sagde Rødhætte. Det er for, at jeg bedre kan høre dig, knirkede ulven. Og sikke store tænder du har, sagde hun. Det er for, at jeg bedre kan æde dig, råbte ulven og sprang på den lille pige. Lille Rødhætte, hun vendte rundt og løb ud af hytten, mens hun råbte, hjælp, hjælp! Og en brændehugger kom forbi og hørte hendes spring og fandt den lille Rødhætte, som fortalte om den store, stygge ulv. Og da brændehuggeren kom ind i hytten med sin økse, så blev ulven så bange, at den løb væk, og man så den aldrig mere. Efter Rødhætte havde låst sin bedstemor ud, så fortalte hun hende det hele. Hendes bedstemor kyssede hende og sagde klogt, husk, lille Rødhætte, du skal aldrig snakke med fremmede.